Nu skal jeg bare gå. Hvad? Er du klar? Nej. Du er ikke klar? Nej, vi kører bare. Hvad så? Hvad så? Ja, hvad så selv, mand? Ja, sidder du godt? Nej. Har du okay? Det... Skal du lige have et glas vand? En pude? Du vil ikke have noget puder eller noget lige til næsen? Lad os bare begynde, Hvad med de røde ører? Vil ikke have noget til? Nej. Godt. Svend, velkommen til. Tak. Vil du præsentere, hvad vi skal? Der er blevet lagt en story op på Instagram, der blev spurgt om nogle dilemmaer, det skal jeg svare på i dag. Danmark har jo akut brug for hjælp, Svante. Der er rigtig, rigtig mange dilemmaer, der mangler at blive løst. Du har svaret til dem, er det ikke rigtigt? Jo. Det har du? Jo. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 13. Du har været med på gangen, men det har jo kun været spørgsmål, du har svaret på. Nu skal du til at svare på dilemmaer, og hvad er et dilemma? Det er sådan, når det er, man faktisk har et problem. Ja. Er du vant til at løse problemer i hverdagen? Nej, jo, måske. Jeg har jo hørt, at hvis man har et rigtig stort problem med nogen, så tager man herud til Stige, hvor du er fra. Ja. Stige, og så fik man problemet. Ja, Stige, det ligger jeg over. Du ved lige, hvor du skal grave hullerne. Præcis. Ja. Jo, lige om lidt. Er det sort, mormor der? Du skal lige have en mormor her. Få lige en mormor. Svælde. Det er selvfølgelig ikke fra hanen. Det vil du ikke have, præcis. Min bedste ven af 2 år kan ikke lide min kæreste og mener, at jeg bruger for meget tid hos ham. Er hun 2? Hvem er 2? Selvom, var der nogen, der var 2 år? Hvad skal du gøre? Jeg vil måske hænge lidt mindre ud sammen med kæresten og så lige sørge for, at vennen også har det godt. Tænk på vennerne. Giv lidt til begge dele. Del af det ud. Det er sådan, vi plejer at gøre det. Forstår du? Min bedste ven er forelsket i min mor. Hvad skal jeg gøre? Hvad vi har? Giv ham en Jeg vil snakke med ham om det. Lad være med at være mega meget sammen med ham. Men hvis ikke du er særlig meget sammen med ham, så er han jo bare sammen med din mor. Hvad gør man, hvis man føler, at alle snakker om en, når man går forbi eller kigger mærkeligt på en? Jeg vil nok ignorere dem. Ikke tænke på dem, som snakker dårligt om dig. Hvad nu, hvis hun ikke kan ignorere det? Måske prøve at få dem til at stoppe. Bede mig om at lade være. Hvis de ikke gider det, så... Hvad gør man, hvis man kan lide flødeboller? Du spiser dem. Hvad hvis man ikke har nogen flødeboller og godt kan lide flødeboller? Så køber man nogen. Hvad nu, hvis man godt kan lide flødeboller, men ikke har nogen flødeboller og ikke har nogen penge? Skaff nogle penge. Hvis man skal skaffe nogle hurtige penge. Hvordan gør man det? Det kan man ikke sige på YouTube, det her. Nej. Nej, det kan være, at vi skal videre. Nej, vi ødelægger hans business. Kender du Andreas Stensrup? Jeg kender en Andreas, men jeg ved sgu ikke lige, hvad fanden han hedder til efternavn. Kender du en, der hedder Brian? Ja. Og du kender også Brian? Ja. Hvad gør man, hvis man får 0-0 i eksamen? Man finder en computer, hacker sig ind i sådan en system, og så indgår man det, og så slår man ens lærer ud. Du kan også bare sådan, du ved, have gjort det bedre. Min tidsdreng gider ikke vokse mere end 3 cm. Hvad skal jeg gøre? Gå til en læge. Har du været til lægen? Ej, gå til lægen. Få det undersøgt, fordi der er nok noget galt. Altså, jeg synes 3 cm er meget. Så du skal til lægen, eller hvad? Hvor har du den lineal fra? Hvordan har du fået fat i den lineal? For sæt! Nej, jeg må gerne få den. Let's go, man. Jeg synes, det er meget. 3 cm. Jeg synes, det er meget. Det er sgu da meget. Jeg synes, det er fint. Det er helt fint. Er du ikke ked af, at Naja har fået en kæreste? Jo, det er jeg. Prøv at beskrive følelsen. Det føles sådan lidt ligesom, da det var, jeg slog jer på fingrene. Så her den brænder. Ring til mig. Er du klar til at ringe til nogen? Ja, fandme. Hej. Hvad er det? Hej. Velkommen til voicemail. Personen, du har ringet til. Det var særligt. This is magic. 39. Så prøv at ikke besvare dit opkald. Nej, det er Ida. Jeg kan ikke tage telefonen lige nu. Velkommen til voicemail. Hej, Svente. Prøv, kender du det? Hej. Hej. Har du et dilemma til mig? Prøv at råbe ostemad. Det fandt mig godt dilemma, men ja. Må jeg råbe, far? Okay. Ostemad! Hvad laver han? Hvad gør man, hvis man godt kan lide en pige, men ikke tør at sige det til hende, fordi hun bor langt væk? Hvad er langt væk for dig? Det er 2 kilometer. 2 kilometer, det er langt. Fandt mig, altså jeg gider sgu ikke. Det er alt for langt. Vil du gerne have din kæreste at bo nede i kælderen? Ja. Skriv 1, 2, 3 i kommentaren, hvis I gerne vil være Svantes kæreste. Nu siger du godt kunne lide Naja. Ja, men hun bor jo ikke rimelig langt væk. Ja. Kan man jo så prøve at se, om det fungerer? Hvis det ikke gør det, så gør det jo bare ikke det. Altså, lad os sige, at hun ikke kunne lide dig på samme måde. Hvad vil du så gøre? Jeg vil gå hjem og græde. Det er helt rigtigt. Kom her. Kom her. Så skal nok gå med os. Nej, så Svantes. Er du god til Fortnite? Jeg spiller det hver evig eneste dag. Vi er bedre end dig til Fortnite. Det tror jeg. 12. plads i går. Kom nu lidt.
Kom nu, mand. Grrr, 4 kills. Ingen fra min klasse er interesseret i at være venner med mig. Hvad skal jeg gøre? Har du nogen venner? Ja, det har jeg faktisk. Det passer ikke. F*** dig. Ikke det der dilemma nu. Vi skal høre, hvordan det går med damerne. Jeg vil sige, det går okay. Lige over af, sådan du ved, Oh, yeah. You don't kiss and tell. Det er fordi, han er flere. Ja, yeah. Han er bange for at sige et navn. Men jeg kan ikke huske dem alle sammen. Nej, det er det. Præcis som vi gør det, forstår du? Det er så varmt. Det leder mig jo faktisk ind til næste spørgsmål. Det er Rasmus, han skal på Roskilde. Han skal nemlig sove i telt med en ven på Ros. Fordi dilemmaet lyder nemlig, at hvis han sover alene, så er der plads til damer. Hvis han sover sammen med sin ven, så er der ikke plads til damer. Hvad skal han gøre? Han har kun et telt. Skal han dele det med sin kammerat, eller skal han dele med damer? Okay, det kommer an på, om kammeraten så har et andet sted at være. Nej, han skal have kaffe. Uden med kammeraten, mand. Det er ligegyldigt. Han skal da bare sove alene. Der skal der plads til damer, det er derfor, du tager på Roskilde, mand. Man kan også tage, du ved, sådan, tage nogle med hjem, rigtig, altså, du ved, dele lidt. Så får du større telt, altså. Køb større telt. Ja, ved du hvad? Min veninde vil ikke have, at jeg er venner med hendes venner, men hun tilføjer mig selv i grupper med dem. Hvad skal jeg gøre? Sige, det er jeg ligeglad med. Jeg vil bare være sammen med mig alligevel. Skal andre mennesker bestemme, hvem man må være venner med, og hvem man ikke må? Det synes jeg ikke. Du synes simpelthen bare, at hun skal ignorere sin veninde, og så sige, ved du hvad, jeg må også have lov at have gode venner. Præcis. Og hvis du er min rigtige ven, så accepterer man det. Hvad er det? Det er stadig vildt, du ikke har nogen venner. Nej, hey. Skal jeg tage med min bedste ven eller crush til gala? Lige præcis der vil jeg sige, at der synes jeg, du skal tage dit crush. Hej Svende. Hej. Jeg er 15 år om en måned, og jeg har ikke haft mit første kys endnu. Hvad skal jeg gøre? Jeg synes bare, du skal lade det komme, du ved. Så man skal ikke bare rush det? Nej. Man skal ikke bare tage ud og kysse en eller anden? Nej. Nede i flyvisning Netto. Kom her, din brumbas. Altså, hvordan var dit første kys? Hvordan var det? Du er sikkert i børnehaven. Var han god til at kysse? Nej, okay. Hvad skal man gøre, hvis man kan lide en pige, og man selv er en? Jeg tror, man skal komme ud først, du ved, i stedet for... Man skal ligesom springe ud først? Ja. Ud af skabet? Præcis. Bedst bare lægge alle kort på bordet? Det, jeg synes, man skal springe ud, før man begynder at... Snæve sin legekammerat. Ja, præcis. Varmeste. Du er varmeste. Nej. Hvad gør man, hvis man er vild med ens bedste vens kæreste? Er det gaffetape og en stor plastikpose, og så bare ind i bagagerummet? Præcis. Og så ud mod Stigø? Nej, det er ikke derude. Altså, jeg er jo derude og grave huller lige nu. Ja, det er ikke fjol. Hvis jeg svarer seriøst, så vil jeg da vente til, at de slår op. Hvis de nogensinde gør det. Man kan jo komme til at vende længe, jo. Ja, og hvis de ikke gør det, så er det bare ærgerligt. Jeg er bange for, min kæreste at lave noget med andre, når hun er i byen. Hvad skal han gøre? Ja, jeg er jo ikke selv i byen, så jeg ved ikke lige, hvad for nogle typer derude. Men der er sikkert en masse, som leder efter noget hurtigt, noget godt. Ja, jeg vil nok også være lidt bekymret. Jeg vil nok vælge at stole på en, ja. Hvad med at følge efter en? Nej. Det ender dårligt. Mine veninder skal konfirmeres dagen efter mig, og jeg ved ikke, om jeg skal vælge den ene eller den anden. Hvad skal jeg gøre? Skal hun bare lade være med at dukke op til nogen af dem? Altså, eller skal hun tage den, der spurgte først? Spurgte først nok, ja. Jeg vil gå til den, som spurgte først. Hvad hvis ingen af dem har spurgt? Så vil jeg ikke komme. Varmt. Det er den varmeste. Til videre. Jeg har det varmt. Jeg har den varmeste lige nu. Hvad skal man gøre, hvis man har en utro kæreste? Stop med dem. Ja. Det er jo ikke særlig svært. Ja. Mine forældre har givet mig begrænset skærmtid på min telefon. Hvad skal jeg gøre? Snak med mine forældre om at få det fjernet. Hvis de gider det, så er det bare ærgerligt. Hvad laver du, når du ikke sidder på din telefon? Jeg er nok sammen med venner. Så ved, Er du det? Ja. Det var simpelthen alle de dilemmaer, vi nåede for den her gang. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Tak, fordi du gad at være med. Tak. Ja, jeg svarer. Det er ikke var stadig noget der. Ej. Hvis du godt kunne tænke, at jeg har Svende med i en video igen i fremtiden, så husk at like den her video her og skrive en kommentar. Du har et dilemma, du ikke fik svaret på. I hvert fald. Du skal i bad, knægt. Ses. Ses. Jamen,